På figuren vises der ud af x-aksen tid, hvilket er dage efter pesticidbehandling, og på y-aksen vises der antal, og det er antal af kugledafnier. På denne figur er der blevet tilsat den laveste dosis af esfenvalerat, som er på 0,167 mikrogram per liter. Der er lavet en kurve, hvor der er med og uden svampemidlet, hvilket kan ses her og her. Det er tydeligt at se, at med svampemidlet så falder mængden af kugledafnier betydeligt meget mere, end hvis der er uden svampemidlet. Det vil altså sige, at hvis der kun er tilsat esfenvalerat, jamen så vil mængden af dafnier kun falde her, hvor hvis der er blevet tilsat svampemiddel yderligere, jamen så falder mængden af kugledafnier herned til. Det man kan se er, at der sker en synergisme, det vil altså sige, at de to stoffer forstærker hinandens virkning. Det vil altså sige, at mængden af kugledafnier falder til omkring de 100, når det er, at disse to stoffer går ind og laver. Nu vil jeg gå videre til figur 2. Okay. Figur 2 viser overlevelsen af dafnier efter 2 dage, når de er udsat med det her insektmiddel, som Kisha hun snakkede om. Og på x-aksen der ser vi insektmidlet, som bliver målt i mikrogram per liter, og på y-aksen der ses overlevelsen af dafnier i procent. Den sorte kurve her, den viser et laboratorieforsøg med insektmidlet, og det ses, at halvdelen af dafnierne dør ved en koncentration på lidt over 0,1 mikrogram per liter. Den grønne kurve her viser, når insektmidlet er i naturen eller i vandløbet, og der falder giftigheden i de her mikrokosmeer, fordi en stor del af insektmidlet binder sig til planter, alger og sedimenter i mikroorganismerne. Halvdelen af dafnierne dør cirka ved en koncentration på cirka 1 mikrogram per liter i de her mikrokosmosomer. Og den røde graf, den viser, hvor der er tilsat en svampemiddel, og herved så sker der så en synergisme, hvor at halvdelen dør ved en koncentration på ca. 0,1 mikrogram per liter. Så her der er virkelig et voldsomt, der ses en voldsom, at giftigheden er stor i forhold til, når de kun er udsat i naturen. Den figur, vi har fat i her, den viser eksempler på synergi mellem svampemidlet og insektmidlet. Navnene dem kan I se her. Det vi ser på vores x-akse, det er koncentrationen i giftenheden. Den er målt i toksiske enheder, altså det vi ser herude, TU. På vores y-akse, der ser vi de procentvise de levende dafnier vist i procent. Den mængde døde dafnier, man havde forventet ved at blande de her to stoffer, svampemidlet og insektmidlet, det viser med den her røde graf, der ligger helt herude. Det man rent faktisk fandt ud af ved at lave det her forsøg, det er den grå graf og de grå enheder eller grå målinger, vi ser helt herinde. Det vil sige, altså den røde graf her, den er lavet ud fra det, man vidste om de enkelte stoffers giftighed, altså deres toksiske virkning. Det man så fandt, det var, at det man virkelig kan kalde synergi, en stor forstærkning af stoffernes virkninger på hinanden. Der sker altså næsten over en fordobling af faldet i dafnien, og dødeligheden den forværres ekstremt. Det der sker med det her svampestof og insektmiddel, det er, at de går ind og forstærker hinandens virkninger i organismen, altså i kroppen. Svampemidlet det går ind og virker på enzymer, der nedbryder fremmedstoffer.
Og de her fremmedstoffer, de kan lige pludselig ikke nedbryde i takt med, at der også bliver tilsat det her insektmiddel, som har denne virkning. Når de her fremmedstoffer i kroppen, de så ikke kan ophobes, eller de ikke kan nedbrydes, så ophobes de i kroppen og bliver langt mere giftige end forventet, fordi de bliver i kroppen i længere tid. Det er altså derfor, vi ser den her synergisme eller synergi her med den grå graf. De forstærker hinandens virkning, selvom de enkeltvis ikke havde haft det samme resultat.